Lav med lektier, ellers får du tæsk. Står du? Ja. Det der må man ikke, det er mod skolens reglement. Skulle skille lige meget din danse. Okay, jeg gør det. Og tage en lortetudkig. Jeg læser lige den her lortekoran, ikke? Som faktisk ikke er noget lort. Det er bare sådan, du kommer ind. Typiske. Hvorfor er der ingen, der gider at tro på mig? Min mor er muslim. Hun gider ikke høre på en skid. Det er min ven, der er taget. Jeg kan ikke snakke med ham. Jeg ved, hvor han er. Jeg bliver nødt til at vende 30 ud af gå. Ej, hvor ærgerligt. Jeg kommer nu. Skide fedt. Ja, jeg har taget en ding, så skulle jeg nemlig ikke resten af året. Det er fedt. Hey, skal vi gå i skolen? Fucking god idé. Hey, er jeg den eneste, der kan høre noget? Kom her, det kommer herovre. Fuck er det, mand? Er det mørkt? Mørkt? Det skyder hjælp. Er det mørkt? Det er min nørd. Fuck selv den nørd. Kom nu, gutter. Det er bare en lille nørd. Du har hørt for meget, din lille kælling. Nej, du er ikke. Nej. Du starter. Nej, hvor du, mand. Ned med ham. Var det det, du kunne? Det gjorde det. Super slap. Det er ikke noget, der hedder super slap i den her verden. Kom så. Vel. Skal ned. Jeg kan vinde over dig. Super slap. Der er ikke noget, der hedder super slap i den her verden. Jeg tror lige. Hallo? Viggo? Kommer du herop? Ja, jeg skal bruge dig. Jeg skal lige bruge dig. Din hjælp. Ja. Bip, bip, bip. Hallo? Er det Paul? Ja, jeg skal bruge din hjælp. I skal lige komme herop. Så skal jeg bare vente på, at de kommer. Kom så, Paul. Du skal ned på Ole. Ja. Det var fordi, at der er nogle meget onde bøller. De har tænkt sig at røve skolen, og vi må forhindre det. Så jeg ikke. Det er lige meget. Okay. Nej, det er jeg. Har du en plan? Jeg har lavet en plan. Det lyder godt. Bøllerne kommer ind der kl. 7:30. Og vi så også komme ind der? Ja, det skal vi! Og der skal vi så stå. Og så er det derinde de vil stjæle ting. Altså inde på chefens kontor? Ja, okay. Det var gå på toilettet. Og så der en gang imellem, så kommer vores lærer Oscar ind igennem den dør og går ind og ind på kontoret. Skal vi så hente ham? Nej! Okay. Kun når det bliver nødvendigt. Okay, til sidst. Okay, det var det. Vi mødes om lidt igen. Nu skal jeg stjæle. Hvor er det, Hvad? Og der ligger I selvfølgelig
Det burde jeg have tænkt mig om. 5 minutter indtil læreren kommer, så har jeg stadig god tid. Har du spillet penge? Ja, skide godt det. Det er dejligt. Hvor er det omkring? Wow. Næsten en million. Hey! Hvad er det? Hvad I laver? Jeg skal bruge en politimand. Han skal komme til min skole. Jamen skolen, hvad skolen hedder? Skolen den hedder, jeg skal lige tjekke det. Den hedder Køge Kongskolen. Ja. Og det var bare for sjov. Jeg kan godt lide at lave sjov. Den hedder Køge Privatskole. Ja, Køge Privatskole. Ja, Køge Privatskole. Og det er fint nok med en. Han skal have en kæmpe shotgun. Så han kan skyde dem. Det er meget vigtigt. Og så må du gerne skynde dig lidt. Jeg går ud i krigen. Hej. Bip. Jeg skal ud i krigen. Jeg kan modstand! Ordentligt, Dad! Kom nu, kan nu til! Jeg tror, det var kan bruge Silas med. Har du nok der, du? Nej, du har sgu nok. Nej. Har du fået nok? Og nu kommer jeg lige med mig her. Hvem er du? Jeg er politiet. Ja, det er sgu. Hvem er du? Kom her. Jeg kan være ligeglad. Jeg tager